skrive om PKU, fordi det er en rigtig stor del af mit liv, og så synes jeg, at det kunne være sjovt at få mere at vide om, hvad der kunne ske, hvis jeg spiser sådan noget, jeg ikke må spise. PKU, det er en følingssygdom, som gør, at man ikke kan tåle proteiner, og man kan godt tåle proteiner, men det er faktisk et stof, der er i proteiner, der hedder fenanin, man ikke kan tåle. Og det skal omdannes til tyrosin, og det er det, en PKU ikke kan. Så det er det, derfor jeg får medicin, og det skal hjælpe mig med at omdanne det der fenanin til tyrosin. I Danmark bliver der født et barn med PKU ud af 12.000 børn, som ikke har PKU. Jeg ved, hvad det der. Og PKU det blev opdaget i 1934 af en norsk læge, fordi han fandt ud af, at der var et eller andet med det der mentalt, altså derinde i Norge. Så har jeg taget noget medicin med, så hvis der er nogen af jer, der tør prøve at smage det. Emil. Så kan I få lov til at prøve det efter om bagved. Ja. Men kunne vi ikke få lidt at vide om, hvad sker der, hvis nu du bare spiser helt normalt, for eksempel? Så bliver jeg eller hvis jeg gør det, så bliver jeg hjerneskadet eller får epilepsi. Ja. Og er det noget, der sker lige sådan her, eller noget, der sker gradvist? Det sker gradvist. Okay. Så det vil sige, at du kunne måske godt spise normalt i et år, og så ville I kun kunne se det på dine tal. Ja. Men i løbet af noget tid, så vil man også kunne se det på dig og mærke det på dig. Ja. Og når jeg siger tal, hvad er det for nogle tal, jeg snakker om? Det er fordi, at hver anden søndag, får jeg taget en blodprøve, som bliver sendt ind til noget, der hedder Kennedy-instituttet inde i København. Og så tjekker de, hvor meget fenanin jeg får ind i kroppen, for at de kan sætte mit medicintalting op, så det kan omdannes til tyrosin. Mm. Er du altid god, eller har du nogle gange haft dårlige tal, hvor de har sagt til dig, at nu skal du vist tage dig sammen? Det skete rimelig mange gange, ja. Ja. Er det, du fortalte mig lige for nylig, at du faktisk ikke kendte konsekvensen af din sygdom, hvis du ikke passede din medicin. Ja. Har det sat tingene sådan lidt i perspektiv for dig, at du tænker, at nu skal jeg altså tage min medicin? Ja. Fordi at du ender jo rent faktisk som hvad? Ja, altså du ville jo ikke være nede mere, hvis du ikke overholdt det. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad er en typisk dag for dig? Hvad må du typisk spise på en dag? Altså, jeg må godt spise almindelig brød og sådan noget. Men ikke for meget jo. Nej, jeg må højst få 120 gram fenanin ind på en dag. Ja. Fordi ellers så bliver jeg syg. Ja. Og hvordan, hvad er det typisk? Det er noget med, at du må spise et pitabrød. Hvad må du få mere af kulhydrat ud over der? Jamen, så skal jeg bare, jeg skal jo have fenanin i kroppen. Ja. Men jeg må bare ikke få for meget. Nej. Så hvis jeg ikke spiser noget, jeg ikke kan tåle, så skal jeg spise noget, jeg ikke kan tåle. Okay. Mm. Ja. Og hvad er den der dims, du har med i hånden? Hvad er det? Det er en ting, jeg tager blod på, men nu har jeg kommet til at ødelægge den, så jeg kan ikke gøre det. Nej. Og det er hver søndag eller hver anden søndag, du gør det? Og hvordan er det også noget med, at du har sådan en lille vægt og en tabel? Hvad bruger du det til? Det er jo fordi, at når jeg skal til medicin, så skal jeg have 40 gram 3 gange om dagen. Mm. Hver dag. Ja. Og hvad kan du bruge den der tabel til, du har? Eller er det virkelig mest andre, der bruger den? Ja, jeg bruger den ikke. Alle andre bruger den, men jeg kan ikke finde ud af det. Nej, okay, men du kan det nærmest også udenad, kan du ikke Ja. det? Ja, du ved, hvad du må spise. Ja. Og har du de der medicin? Ja, det har jeg, men... Ja, er det blandet, eller hvad? Nej, det er ikke blandet, men jeg synes også bare, det hedder bag. Ja, okay. Så bagefter så kan man få lov til at få et lille shot, hvis man tør. Ja, det er godt. Tak.